En masse nysgerrige kunder kunne opleve den her termomixer, da vi i Køkkenfreak havde demonstration af den i weekenden. Den kan lave småkager. Og vi er privilegeret her i Svendborg, for foråret er jo i gang, og der var masser af mennesker på torvet i lørdags. Nogle af dem, for ikke at sige en hel del, de kom ind i Køkkenfreak og oplevede Trine og Patrick, der er passionerede brugere af den her termomixer kunderne de kunne selv få lov til at afprøve den. Her er det cookies. Patrick han viste også, hvordan maskinen den kan lave en bærskum, som han kaldte det. Det er en slags uh, sorbet smoothies, og uh, kunderne de fik lov til at smage. Der blev også blandet økologiske citroner og lavet en frisk lækker limonade. Mange tak til Trine og Patrick, fordi de kom forbi. Vil du vide mere, så tjek deres Facebook-side eller ring til dem.